Vintercykling kan nemt blive til en dårlig oplevelse, hvor man våd og frysende ankommer til arbejde og tænker, det gør jeg ikke igen. Men med den rette indstilling og det rigtige grej kan cykelturen vendes til en positiv oplevelse, der har styrkende effekt på både humør og fysik. Alt afgørende for den gode cykeloplevelse er, at man har dækket sine basale behov for komfort. Man skal have en plan for, hvordan man holder sig tør og varm. I denne video deler vi vores vigtigste erfaringer og bedste råd om, hvordan man cykler til arbejde om vinteren. En cykel i god stand, en cykelhjelm med plads til en hue og et godt sæt for- og baglygter kommer det ikke udenom, når du skal cykle til arbejde om vinteren. Synlighed øger sikkerheden. Så vælg gerne kraftige lygter, der gør, at du bliver set, og som gør, at du kan se cykelstien foran dig på mørke strækninger. High-vis-produkter bidrager yderligere til din synlighed ved at tiltrække opmærksomhed, når du træder i pedalerne og rækker hånden ud for at dreje. Fælles for alle, der cykler til arbejdet, er behovet for at være komfortabel. Nogle benytter pendlerturen som en træningstur i høj fart, og andre cykler afsted i et roligere tempo. Uanset din måde at cykle på, er det vigtigt, at du kan regulere din temperatur, så du hverken overopheder eller fryser. Lag på lag-princippet gør, at du kan tilpasse din påklædning til det aktuelle vejr og til din måde at cykle på. Vejret har en afgørende betydning for din komfort, så det er vigtigt at være forberedt og have en plan, så du med tryghed og selvtillid kan våge dig ud i dagens vejr. Hold øje med vejrudsigten og gør dig overvejelser omkring det rette udstyr, så du er klar til at møde alt fra regn og vind til klare frostkolde dage. Hvis du kan parkere din cykel i læ og tørvejr på dit arbejde, holder din cykel længere. Kan du klæde om på arbejdspladsen, giver det optimale muligheder for at klæde dig rigtigt til cykelturen, og dermed skabe den gode oplevelse på cyklen, som du ønsker. Påvirk din arbejdsplads til at fremme mulighederne for jer, der vælger at cykle til arbejde. Der er mange forhindringer for at kaste sig ud i at cykle til arbejde om vinteren. Regn, kulde og mørke vækker ikke ligefrem begejstring, og er langt fra lige så indbydende som udsigten til en cykeltur på en lun forårsdag. Men med den rette indstilling og det rette grej, kan forhindringerne overvindes og vendes til sejre, der gør dig modstandsdygtig og styrker din vilje. Ros dig selv for at cykle om vinteren. Beløn dig selv med en smoothie eller en sund energibar, når du møder ind på cykel om morgenen. Tag imod de positive bemærkninger fra imponerede kollegaer, og nyd de særlige dage, hvor regnen i ansigtet gør dig nærværende og levende, fordi du er varm og tør og komfortabel. Bliv en af os, der cykler om vinteren.